Bedre indredning end den første. Ja. Ja, og dårlig fremadridning. Ja, rigtigt. Pas på, at du har hende på hånden, inden du starter hende frem igen i fremadridningen. Problemet er, at jeg kan ikke rigtig få hende på hånden i paraderne. Rigtigt. Pas på, at du ikke laver dem for store nu. Vende. Rigtigt lige. Og vende. Rigtigt. Den er meget bedre, denne her, end den første, du lavede. Godt der. Og skub på. Ja, ja. Godt, godt. Også selvom det var lige på taktfejlen. Rigtigt. Godt her. Vende. Og lige. Og venstre side ind. Rigtigt. Hold venstre side inde. Rigtigt. Og højre ind på plads. Hold højre inde. Ja, så pas på, at du ikke bliver tøvende i din første halvdel af middeltraven. Ja, rigtigt. Meget bedre. Ja. Sådan. Der har du en meget bedre takt. Flot parade. Ja, god tilbagetrædning. Den er diagonal. Super. Og frem igen. Ja, nu har jeg altså fokus lidt på dine ben her i paraden. Godt. Men den trådte fint diagonalt tilbage. Godt. Ja, sådan. Ja, nemlig sidde stille selv i overkroppen. Rigtigt. Godt. Godt. Og løsne lidt i snorene. Lad hende få lov at række med. Godt der. Ja, fint. Og så luk om hende lårknæ, før du begynder at samle sammen. Runde hende lidt til venstre der. Jeg kan jo ikke se det her nedefra, så du kan bare runde lidt i venstre. Som dommer kan man ikke se det. Ja, rigtigt. Og øge. Og øge. Pas på ikke at komme for langt ned. Ja, rigtigt. Afkort. Ja, sådan. Rigtigt. Rigtigt. God der. Sidde. Bliv siddende. Pas på ikke at komme for tidligt med din overgang. Ja. Nej, ja. Vente. Vente. Ja, sådan. Godt. Ja, sådan rigtigt. Bliv ved at ride. Kom ud til E. Det er for sjusk det der, når du kommer ud mellem E og V. Ja, det kommer vi lige. Ja, rigtigt. Og op og række. Rigtigt. Rigtigt. Godt. Lidt stor vending der. Godt. Super.